ser du glad ud. Så prøv at se skjortet igen. Far, har du espadrillen? En hvad? Espadrillen. Espadrillen? Nej, espadrillen. Kasteller? Far, Om far har nogle kasteller? har du espadriller, far? Kasteller. Har du pasteller? Nej, jeg har ikke nogen pastiller. Hvad skulle det være for nogle pastiller? Det er Men mig. ved du hvad, jeg havde nogle i min taske. Så var de pludselig væk. Nå. Det var mærkeligt. Og en Hver gang lille jeg har pastilltub. små pastiller i min taske, så pludselig så er æsken væk. Jeg forstår det bare ikke. Den står lige. Den er på Når du har set det, også. Nej, jeg har ikke. Nå, okay. Det lød lidt som du røbede dig selv, nemlig. Jeg havde købt 3 pakker i det. Er for Jeg nogen? tænker på, om det er nogen på mit arbejde, som tager min kastel. Det var på min taske. Tror du, det er det? Tror du, det er nogen på min arbejde? Jeg ved det ikke, men jeg synes bare, det er meget kunstigt. Og så har du kigget alt over det. Over det hele. Ja. Jeg tror noget. Hvad tror du? Jeg tror, den lytter. Væk, hvor At de henne? tror, de er løbet ud af min taske? Af sig selv? De bare Jeg løbet tror, af den folk? lytter til Fordi alle de ikke kan nabo. spises? Er det fordi, de ikke kan spises? Har du set nogle sorte neglefejl? Prøv at vise dem herinde i fjernsynet. Nej. Dumme. Og så selv det.